smukt forårsdag, hva'? Ja, det er det. Og det er sjovt, at der er kommet sne. Så der er simpelthen dejlig sol og sne samtidig her i Hareskoven. Vi Ole, vores rickshaw-pilot. Han cykler lidt hurtigt, synes jeg, i dag, Ole. Hvad vi har på? Omkring 45 minutter. Nå, okay. Så er det slut med skovturen, og vi skal ned af rampen her på skovbrynet. Nå, skal vi så ikke gøre det? Jeg tænker, det må være den vej. Så cykler vi mod Utterslev Mose. Vi skal ikke til Farve. Hvor varmt er det i dag, tror du? Jeg tror, der er måske solen. 10 grader. Skyggen er der måske 0. Det er rigtig koldt. Ja, så det er jo her, vi skal til højre, vil jeg sige. Ja. Men så er det bare... Ja. 14,2. Men det er jo dejligt, ikke? Perfekt. Men det er så sjovt. Så lige pludselig så står der ikke skilt til Utterslev Mose længere, men... Skide værd med det. Ja. Jeg tror helt sikkert, at det her er på vej til Utterslev Mose. Det er jo, hvis vi lige tog rundt til vejen. Ja. Du må kun køre 60 her, Ole. Ja, så er det lige færdigt. Der har vi en shorts på. Der er en krav med korte bukser. Ja. Nu er vi heldigvis med det. Ja, det går super hurtigt nu. Det her, det er Skovbrynet S-togstation. Se det oppefra. Hey, der er øjenbrygestation. Ja. Og her til højre har vi AB. Akademisk Boldklub. Det er en ret sjov form, som har det bygget her, ikke? Jo, det ligner en pagode. Tror du, det er Mulmeins pagode? Ja, det er grå Mulmeins pagode. Sejl mig ud der øst på Suez, hvor den sidste mand er først. Hvor de tilbud ikke gælder, og hvor man kan føle tørst. Hør nu, hvor tæmpet slukker, og jeg ønsker blot, jeg lå. Bag den blå mod mig, pagode, med mit blik mod havets blå. Med mit blik mod havets blå. Tag mig til Mandalay, af Fidiliens gamle vej. Husker du, hvad gejen sunken fra Rangoon til Mandalay? Åh, tag mig til Mandalay, fuld af flyverfisk.
fiskeleg. Åh, oh, det var et hold! Det er godt for ryggen. Og hvor solen rød som torden om man kigner på den sky. Og vi siger tak for i dag her på vores lille rickshaw-tur, og vi ses igen i morgen. Hej hej, I boede i gården.